Det første køretøj, I ser komme frem her, er en Centurion-kampvogn. Centurion-kampvognen blev første gang introduceret i Danmark tilbage i 1953, hvor vi modtog den som en del af den amerikanske våbenhjælpspakke. Det, som I ser her, er en Mark 5-version, og den er faktisk næsten identisk med den Mark 3, som vi dengang fik leveret. Den, som kender lidt til Kampvognen, vi ser, der kommer frem nu, er en Leopard 1A5, som vi begyndte at indtages i her i 1976. I første fase, der modtog vi 120 stykker til de her, og man valgte at udrulle dem ødelæggelsesvis ved alle de jyske regimenter. Den opgradering, da den blev opgraderet til en A5-model, den blev blandt andet udstyret med en læserafstandsmåler, ildledelsescomputer, termisk observation og sigteudstyr blandt andet. Skulle man have lyst til at kigge yderligere på de her ældre biler, så kan du holde langt på det var sådan set første del af...